Christina, det her det er jo noget så usædvanligt som en demonstration, hvor Folketinget bliver takket. Det er vi jo ikke vant til. Det er det. Hvad er det, I takker for? Vi takker for, at med den nye gymnasiereform, der er det blevet muligt for Steinerskoler at drive deres ungdomsuddannelse som en eksamens- og karakterfri HF. Det vil sige, at man kan gå på en Steinerskole og komme ud med noget, der svarer til studentereksamen eller HF? Ja, lige præcis. Det er simpelthen på samme niveau, gymnasialt niveau. Og det, de kommer ud med, det er et vidnesbyrd i stedet for karakterer, som beskriver deres kompetencer og de mål, de har nået igennem skoletiden i skriftlig form. Så det er det, de bruger til at søge videre på i det videregående uddannelsessystem. Ja, fordi hvordan gør man det? Fordi det er jo ellers karakterbaseret, når man søger ind på universitetet og andre højere. Ja, lige præcis. Altså det, de gør, det er, at de søger på kvote 2, og der er det adgangsgivende på den måde, at det opfylder de generelle betingelser for at søge ind. Så kan der selvfølgelig være specifikke krav på den enkelte uddannelse, men det gælder jo for alle ungdomsuddannelser. Men de har adgang til at søge på kvote 2. Men kvote 2, det er ligesom så man bag i køen, eller? Nej, altså i princippet har Steinerskolerne haft den her praksis igennem rigtig, rigtig mange år, og det er også en af grundene til, at man har valgt fra Folketingets side at godkende det. Så eleverne er egentlig kommet ind på uddannelserne i meget høj grad, og har også gennemført uddannelserne i meget høj grad. Så vi har sådan en høj succesrate. Cirka 70% af vores elever kommer videre i uddannelsessystemet via kvote 2 allerede. Men nu har de fået retssikkerhed for det, kan man sige. Ikke? Og nu er de blevet godkendt og kan få SU og kan få billige togkort og den slags ting. Men det jeg bare mener, det er, at hvis man en studerende, der søger kvote 1 og har nogle højere karakterer, kommer vel før en Steiner-elev? Det er klart, kvote 1 er kvote 1, og der vil man stadigvæk ikke, altså der bliver man jo ikke afprøvet som Steiner-elev. Men Steiner-eleverne ligger til gengæld godt, fordi de har som regel har nogle ret gode vidnesbyrd, som de kan bruge til at søge ind via kvote 2. Så på den måde har de i hvert fald historisk været rigtig godt stillet, når de søgte. Og endnu bedre nu. Endnu bedre nu på den måde, at uddannelsen er anerkendt, og at man kan sige, at de skal prøves af i kvote 2, plus at uddannelsessystemet jo også kommer til at lære dem bedre at kende på en mere formel måde. Så ja. Hvor tit, Uffe, har du været ude for nogen, der kommer ind og demonstrerer for at sige tak til folk? Det tror jeg måske næsten er første gang, at jeg har oplevet det, og man bliver helt glad over det. Det er heller ikke så tit, der er sådan noget at takke for, kan man så sige. Men det er der i det her tilfælde, så det er rigtig, rigtig dejligt. Hvis der var én ting, som kunne lokke folk ind for at sige tak til Folketinget, hvad ville du så foretrække, at det var næste gang? Nå, det var da, hvis vi fik en anden regering.